Robotindustrien er en branche fuld af innovation, drivkraft og masser af vækst. Midt i denne branche står maskinmester Kenneth Bruun Henriksen. For ham er det en drengedrøm at være med i virksomheden On Robot. Her udvikles, produceres og sælges fingernemme gribere til kollaborative robotter. Læs mere om Kenneth Bruun Henriksen og hans robotter i fagmagasinet Maskinmesteren nr. 6.